بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. إذا السماء فطرت. Når himlen bliver søndersplittet. وإذا الكواكب انتثرت. Og når planeterne bliver spredte. وإذا البحار فجرت. Og når oceanerne strømmer ud i hinanden, og gravene bliver flået fra hinanden, da vil enhver sjæl vide, hvad den har sendt forud af gode gerninger, og hvad den har ladt tilbage af forspildte chancer. Ja, ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. O menneske, hvad har bedraget dig angående din gavmilde herre? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ham, som skabte dig, og derpå formede dig og gav dig proportioner i rette forhold. Fi ay suratin ma sha'a rakkabak. I en hvilken som helst skikkelse han ønsker det, samler han dig. Kalla bal tukadhibuna bid-din. Næh, men I fornægter dommens dag. Wa inna 'alaykum lahafidhin. Men der er nogle, der vogter på jer. Kiraman katibin. Edle skrivere. Ya'lamuna ma taf'alun. De ved alt om, hvad I foretager jer. Innal abrara lafi na'im. Sandelig de fromme, som efterlevede Allahs påbud, er vislige i fryd. Wa innal fujjara lafi jahim. Og sandelig ved de skamløse er vislige i helvedes ilden. Yaslawnaha yawm ad-din. Den vil de indtræde i og smage dens brændende flammer på afregningsdagen. Og de vil ikke være i stand til at undslippe det. Hvad ved du om, hvad afregningsdagen er? Atter, hvad ved du om, hvad afregningsdagen er? Der er en dag, hvor ingen sjæl har magt til at gøre noget for en anden, og på den dag tilkommer det alle alene at befale.